Velkommen til Bos Verden, hvor vi sidder ude på Randers Golfbane med Frederik Lauenborg og Mikkel Kallesø, som vi alle sammen kender fra fodboldens verden. Men nu kommer vi til at se lidt billeder fra golfverdenen af. Vi har kun gået på en par tre baner herovre, Frederik. Hvorfor er du blevet så interesseret i golf lige pludselig? Jeg tror, det er det der med, at man kan sådan komme lidt væk, og man kan slå hjernen lidt fra at fokusere på andet end fodbold og hverdag. Og så også muligheden for at gå sammen med venner og familie. Og det er bare en mulighed, som jeg synes er godt for fodboldspillere, og fodboldspillere generelt spiller meget golf. Så vi tænkte, vi blev også nødt til det her i Randers FC. Men der er jo nok nogen, der er lidt bedre til at spille golf, kan det? Ja, det er der. Det er der. Jeg vil sige, Lauenborg, han er bedre end mig. Det går jo ikke lige så ud på videoerne som det, men jeg vil sige, Lauenborg, han er et par niveauer over mig, men jeg synes også, det er sjovt at komme ud og spille. Nu er jeg ikke spillet så meget, men Lauenborg og Gravesvik lukker mig lidt til at begynde på det. Og jeg synes, det er super dejligt at være ude i naturen og sammen med venner. Så det nyder jeg virkelig. Men du er jo også lidt en impulskøber. Du har været ude og købe golfsæt. Ja, det har jeg. Det går sgu ikke, at jeg nasser på Graves og Lauenborg sættene. Nu når det ikke lige går efter mit udskab, og jeg på at smide med kylderne, så det tænker jeg, det var godt lige at få mit eget. Men er der nogle regler for jer med henblik på det her med, hvad I egentlig må? Altså fordi jeg kan huske, at jeg snakkede med Lars Olsen, der var træner på et tidspunkt i Randers FC, at når I har fri, så er det jo ikke fordi, I skal gå hjem i indkørslen og lægge sten, for eksempel. Nej, men det er ikke sådan, at vi har nogle visse ting, vi ikke må, nogle ting, vi gerne må. Altså det er egentlig sådan lidt selv, hvordan du restituerer, både mentalt, men også kropmæssigt, fysisk til næste træning eller næste kamp. Og hvis det er, at du restituerer bedre ved at sidde ned ved åen og få et glas vin, eller sidde ved din farmor og farfar, eller hvad det end kunne være. Altså det kunne være alt. Og det, jeg tror egentlig lidt, det er det, som hvis det er, du har et ritual, hvis det er, du har visse måder at restituere på, så kan der ikke rigtig nogen, der kan sige, at du skal gøre nogle andre ting, fordi det er egentlig sådan lidt den måde, som du føler er bedst, og det er egentlig den, du går med, og det respekterer klubben, så det er bare dejligt. Men man kan godt mærke, det er meget mentalt spil, det her, ikke? Jo, golf? Ja. Jo, det kan man godt mærke. Jeg føler godt, at jeg godt lige ryge en sikring op i hovedet, hvis det ikke lige kører, som det skal, men det er også det sjove ved det, synes jeg. Men der er også forskel på det her med, for eksempel når jeg er på fodboldbanen, så kan I ligesom få det ud igennem benen. Her, der står du stille og roligt og skal koncentrere dig. Den der aggressivitet, den kan man få ud på fodboldbanen. Det kan man jo ikke have, så sejler det rundt jo. Ja, 100%. Selvfølgelig i fodbold, der hvis vi er noget ude, kan man altid lige gå ekstra hårdt til den til en takling eller et eller andet. Her, der skal man have fuld fokus på hver slag, så det er en helt anden sport end fodbold. Hvordan med din sæson, Kalle? Hvordan har den været? Du har været lidt skadet her. Ja, jeg har været lidt skadet. Jeg har været lidt uheldig. Nu startede jeg på ny position på højre bak. Jeg synes, at i starten skulle jeg lige vende mig til det, hvordan man lige skulle stå og placere sig. Men ellers så synes jeg, at jeg spillede en god højre bak. Så er jeg så uheldig at ramme i et træls skadesforløb, hvor at jeg har kæmpet lidt med det her det sidste halvår, men jeg føler, at det jeg kunne have spillet, og det har gjort det fint, synes jeg. Jeg føler stadig, at der er nogle ting, jeg godt kan forbedre på bakken, men jeg føler, at kurven den går opad, og skaden den er også ved at være i sig selv igen, så det tegner godt for en ny sæson. Men det her med, for eksempel, du nu bliver højre bakke, altså man kan sige, når man er kant, så skal man levere offensivt hele tiden. Mm. Når du er bak, så ved jeg godt, du skal forsvare osv., men alt, hvad du kommer ud på kanten, det er jo egentlig bare, det er jo bare ekstra godt, kan man sige. Ja, 100%. Også det er mine problemer, hvor jeg spillede højre kant, at der kom nok ikke så meget fra mig rent mål og assist, fordi at jeg også havde en kæmpe opgave i defensiv, hvor at jeg skulle løbe begge veje, hvor vi havde Sabe på venstre kant, som mest kunne tænke offensivt, så jeg skulle nok dække lidt to positioner defensivt der, men som bak, der kan man tage sin løb lidt mere taktisk på en eller anden måde, og også fordi at jeg er bedre, når der kommer udenom, altså når jeg skal løbe, i stedet for når jeg er inde i mellemrum som kantspiller, som Tosin og Greve er rigtig god til, så er jeg lidt mere en der løber op ad linjen og kan slå indlæggene og den slags ting. Det siger jeg flækker. Ind! Stop!
Altså nu sidder I begge to nu som etableret. Altså hvordan har I oplevet den her periode, hvor I ligesom skulle slå jer fast, og I egentlig bare skulle være glade for den spilletid, som I egentlig fik? Den har været, jeg vil sige, at det der med at gå fra som ungdomsspiller, og jeg også lige rykke op i truppen, og så man skal være glad for de minutter, som man nu får, og det skal man også, men det skal man i en vis tid, fordi det nytter ikke noget, du bare bliver glad i, hvis du bliver glad for at blive skiftet ind, eller starte ind hver fjerde eller anden kamp, eller hvad det nu er. Men det der med, at man lige pludselig er etableret, det betyder også, at der er meget mere ansvar. Altså, Kalle tager mere ansvar, både på og uden for banen, og begynder at snakke meget mere med hensyn til mig, da jeg har gjort lidt det, som jeg plejer, og egentlig bare lagt lidt ekstra på. Så det er en proces, man vender sig til sådan lidt løbende, og det er bare noget ansvar, man tager med på sine skuldre. Men det er sjovt, fordi jeg fortalte lige, nu skulle jeg ud og spille golf med jer, og vi skulle lave en lille udsendelse her. Jamen, så bliver det vel Frederik, der kommer til at svare for Kallesø næsten. Er du meget generet, eller hvad? Jeg ved sgu ikke, om jeg er meget generet. Jeg er lidt vestjysk, må man sige. Altså, jeg skal lige se folk an, inden jeg sådan åbner mig helt op. Det kan godt være, det virker lidt arrogant, men jeg er lidt arrogant eller noget. Men det er nok mere, fordi jeg er lidt generet. Og når man kan godt være lidt generet, så kan man godt måske virke lidt arrogant og reserveret. Men det er overhovedet ikke, når man lærer mig at kende, så kan jeg godt være en spas med. Det tager lidt tid at knække ned, men når det kommer, så er jeg også en person, som er favorit. Du er fra Vestjylland, og så kommer du så til Randers og har spillet alle dine ungdomsår i Randers FC. Hvad er Randers FC for en klub for dig? Jamen, den betyder utrolig meget for mig. Nu valgte jeg Randers faktisk, fordi at der var en del for det hold, jeg spillede for i Holstebro, som også skiftede til Randers, og jeg er også sådan lidt en, hvad skal man sige, en tryghedsnarkoman. Det har jeg været, og jeg valgte nok det for, det var sikrest, fordi jeg kendte nogen allerede, som skulle til klubben. Og så flyttede ind på college, og det gjorde det bare meget lettere for mig, at der var nogen, som jeg kendte. Men nu har jeg så været i klubben i et pænt stykke tid nu, og klubben betyder utrolig meget for mig. Både personerne, der er i klubben, men også alle de personer, der er rundt omkring i klubben, holdledere og spillere og ja, alle sammen. Så det er en klub, som ligger mig meget nært. Han er ikke til at stoppe igen, når han først begynder at snakke med. Nej, det er det, jeg siger, når man først lige der er, man kæmper ham på 2-man-tøren, så stopper han. Så kører mundtåret. Men var der ikke også noget med dengang, du var ung? Der var der faktisk nogle udenlandske klubber, der var ude efter dig, der synes det var meget interessant. Jeg ved ikke rigtigt, om der er nogen sådan noget konkret, men der har været lidt efterspørgsel på det, men ikke noget, der sådan blev helt, jeg skal sige, noget, der kunne blive til noget. Men jeg tror også, det var ret for mig at være i Danmark. Altså når man kigger på det her med de hjælper, der er i de her klubber, inden man går hen og bliver professionel, så har I garanteret begge to nogen i jeres ophav fra starten af, som I skylder en stor tak, som ligesom har flyttet jer den rigtige vej. Hvad var det, der, hvem er det for dit vedkommende, og hvad var det, der hjalp dig? Jamen dengang, der havde vi havde en, der hed Christina. Hun var mega sød og altid snaksalig og sørgede for, at alle havde det egentlig godt. Og hvis det var, du manglede noget, så var de der. Og hun altså, også pæn, eller? Ja, hun er en pæn dame. Okay. Det er hun. Og så har vi, så har vi jo Per og Hans og mig og Britt, dem der render rundt dernede nu, som egentlig har været der i næsten al den tid, hvor vi også har været der. Eller, ja, det har de jo egentlig. Og Per, han er svær nogle gange. Han har et temperament, og det får vi også at høre. Så der bliver råbt igennem hele stadion. Men altså, det gør han nogle gange. Og så har vi Hans, som er meget stille og rolig, og Maj-Brit, som var, jamen, hun snakker, og en meget, meget sød dame. De har gjort så meget for os, det der med, at vi kunne komme ind hver dag, og ikke skulle have tøjet med hjem og selv vaske. Og altså, når du gør det som 16-årig skulle have alt det der med at vaske, så ved man også godt, så bliver det bare vendt på vrangen, og så satser vi på, at der er ikke rigtig nogen, der lugter til det. Ja. Men det, sådan er det. Så det har jo bare været en kæmpe, altså et privilegie. Ja. Hvad hedder det, som at have dem, altså fordi de har sat mig betydet meget for os igennem hele vores opvækst her i Randers FC i hvert fald. Men hvis du går endnu længere tilbage, hvem er det, så du skylder en tak for, du egentlig er endt her, hvis du går helt tilbage i ungdomsårene? Måske allerede inden Randers FC.
Hvad var det, der gjorde, der ligesom kickstartede din karriere, du tænker, det kan sgu blive sådan noget der? Der må jeg sgu tage hatten af at sige, det er min far. Ja. Han var min træner i hvad hedder det, Vejlby IK dengang. Og så sagde han, pressede han mig faktisk til at sige, eller til at smutte fra Vejlby, og så lige over 20 meter væk, så lå Skovbakken og røg over på deres hold, og så var der en, der hedder Jesper Lose, og hvad hedder det, en, der hedder Rasmus Gissel, som bare, ja, de satte hele karrieren i gang derfra. Og det var, dem skylder jeg en kæmpe tak. Hvad med dig, Kalle? Altså fra hvor du kommer fra, hvornår bliver du klar over, at det her, det kan egentlig blive til noget? Jamen, det startede jo i Lemvig. Jeg tror ikke helt, min far vidste, hvor årgang jeg var, så han meldte mig til træning for årgang 96, og jeg årgang 97. Ja. Så jeg begyndte at træne med dem, der var et år ældre end mig selv, og vi havde en træner, der hed Jytte, som lærte os rigtig meget den tid. Vi var ikke særlig gamle, men når vi gik på banen, så var det for at vinde. Det var ikke for at have det sjovt eller noget. Nej. Og selvfølgelig, vi var til flere stævner i weekenden. Så der lærte jeg også, at vi spiller fodbold for at vinde, og ikke for selvfølgelig også for at have det sjovt, men for det første, at vi skal vinde. Og selvfølgelig også min far, som har kørt mig land og rive rundt. Til Holstebro og til Randers, hvor jeg boede en årgang i Lemvig, hvor jeg spillede i Randers, hvor han kørte mig 3-4 gange om ugen. Så det han er også en stor af, at jeg kan leve min fodbold i dag. Altså, I kan jo leve en fodbold i dag, og det må jo i sig selv være et drømmescenarie, kan man sige. Bestemt. Er man ikke også en fodboldspiller lidt forkælet? Det er meget forkælet. Ja. Vi møder ind hver dag, og så er vores tøj klar, og hvis vi skal have behandling eller et eller andet, bare noget nusseri, så står der nogle fysere klar. Jo, vi er da meget privilegeret. Altså, vi har det bare godt, og det må man bare sige, vi har det let. Men er det det her med, at man skal fjerne undskyldninger? Hvis I siger, at I mangler nogle cykler til at cykle af på eller et eller andet, jamen så får I cykler. Nej. Så mangler I koldbad. Nå, så får I koldbad. Altså, nej. Er det det der med, at man hele tiden, når man peger på andre, skal det lige huske sig selv? Man skal huske sig selv undervejs, og det gælder også om, specielt i Randers FC, hvor der har været førhen et vis hierarki, med hensyn blandt spillerne i hvert fald. Mm. Der vil jeg sige, at det har ændret sig gevaldigt. Det er lige pludselig fra dengang, hvor Kalle og jeg lige rendte rundt og fandme, hvad hedder det, vaskede støvler og pumpede bolde med. Kan du huske på træningslejren dengang? Vi havde fem pumper. Fem af de der boldpumper der, og altså fire af dem knækkede, så den sidste der sad vi alle sammen helt stille og roligt og pustede de der bolde op. Det var helt katastrofalt. Men har det været vigtigt? Det har været mega vigtigt. Ja, det har det 100%. Man har en vis respekt for klubben og hinanden. Selvfølgelig, da man lige blev rykket op, og der var Kjell og Boring og Johnny og Kamper og sådan nogle ting, at man kan godt mærke, at det er en anden tone, end når man kommer ned fra 17-19 år af, at det er også noget, man skal vende sig til. Så jeg vil sige, at tiden i dag har måske ændret sig lidt med, at der bliver taget lidt bedre hånd omkring de unge, og de ikke har så meget ansvar, men selvfølgelig har de også noget ansvar, men ikke ligesom, at da vi kom lige op i truppen, men jeg tror også, at simpelthen da Johnny og dem lige kom op i personaltruppen, at det var hårdt dengang. Så ja, til tiden de ændrer sig selvfølgelig. Ja. Det gør det. Altså, man har jo også hørt historier fra Jonas Kamper fra de gamle Brøndby-dage også, hvor han var ung, og han ville ind og spille osv. Altså, hvor også, ikke at man blev trådt på, men altså, man blev måske ikke behandlet så pænt. Men har det også været sundt? Er I lige sådan nu over for de unge, der kommer op? Jeg føler, at mig og Lavn, vi er måske lidt bedre til at tage hånd omkring de unge. Jeg husker, da jeg var 17 og skulle op i første truppen, selvfølgelig var de søde og flinke, men jeg kan godt huske, at jeg gik meget for mig selv, fordi at jeg ville også, altså hvis jeg var 27-28 år, der var ikke så meget med at snakke med en 17-årig knæk med, men jeg føler, at det, jeg har været igennem, og selvfølgelig de erfaringer, jeg har, at det er godt lige at tage lidt ekstra hånd omkring de unge, så de kan præstere bedre på banen, og de synes, det er sjovt at komme til træning. Jeg har jo hørt, at du har været efter Klysner. Jamen, det har jeg. Med det er ham, der skal... Med kaffe? Ja, med kaffe. Det er ham, der styrer det, for eksempel. Selvfølgelig da. Sådan er det da. Jeg har da også selv været nede og hente op til flere gange. Men hvor lang tid er han så på prøve? Det er han indtil, der kommer nogle nye op. Så nu kommer Philip og Mads og Carl op, så det er deres tur nu. Så får de hele turen. Sådan er det, og det er bare, altså... Jeg kan huske Bager nogle gange. Han stod og talte, hvor mange unge vi var.
Og så hvis han var den sjette yngste, så var han sådan, ej, I er fem, jeg behøver ikke. Ja. Og så gik han videre. Og så stod vi der, hold nu op, mand. Og det gjorde man jo bare selv. Altså, lige pludselig kom der jo bare nogen, der var yngre. Men jeg vil sige, at Klysen og Bundgaard, de hælde med kaffen. Da Kolding han var der, så går han rum ind på kontoret, at han skulle have kaffe. Så skulle også unge ind og tage kaffen og så bringe ind på kontoret til ham. Så det var også sige, at tiden ændrede sig lidt der, selvfølgelig. men det er også sjovt. Altså, I husker jo også Kolding og de her engelske fraser. Præcis. Og det her med, at nu det er jo ikke for, det er jo ikke for at tale Thomas Berner ned, fordi han snakker dansk, det er slet ikke det, men der er bare et eller andet over det her engelske sprog, når man skal sættes op til et eller andet, ikke? Jo, men vi har jo alligevel nogle internationale spillere, og der synes jeg, lige med accenten, er Thomas Berner måske ikke lige på samme niveau som Colin Todd. Men altså, det engelske sprog, det giver alligevel lige den der ekstra gnist, og det er også det bag, han er god til, selvom vi har vi har en del udlandske spillere, der nærmest kan alt dansk. Forstå det i hvert fald. Bandeord. Nej, men også bare generelle ting. Altså, vi kan sidde og snakke omkring, hvad der skete i weekenden, og så kan de sidde og følge med på... Altså, de forstår det, og det er bare det hjælper også lidt med at få alle ind på holdet. Sådan noget. Men med hensyn til Thomas Berg, så er han bare... Der er forskellige måder at sætte folk op på, hvor der, jeg vil sige, bag sætter egentlig... Han har sin egen måde at sætte op på, og det er også det der lidt med, han forventer også lidt, at vi kan sætte os selv op. Ja, det kunne bare lige imellem. Og det er også det der med, så giver han et vist ansvar til os. Også nogle af, for eksempel Maxen er mega god til det. Bjørn er rigtig god til det. Så det er også, han lægger lidt ansvaret over på dem, og så giver han også en del pep talk inden kamp, og det hjælper bare. Hvad skal der en pep talk til, for man god præstere? Fordi der er mange, der sidder ude for os og tænker, at I får løn for det her. Jamen jeg vil sige, vi har haft Ricardo, vi har haft lidt forskellige scenarier. Han var jo i studiet i sig selv, ikke? Ja, det var det. Altså han satte sig selv mere op, end han satte også op, vil jeg sige. Ja. Men jeg vil sige, så har vi haft Bertel, vi har haft Olafur. Bertel kender vi jo for unge dage, så vi vidste jo også godt, når han begyndte at snakke, okay, så er det bare... Han er lidt en base. Ja. Altså, han er lidt den type, når han siger noget, så lytter man. Ja, det er præcis. Ja. Og det er bare det der. Så er man der bare 100%. Det er vi i hvert fald blevet vokset op med. Jeg kunne godt forestille mig, at der var nogle andre, nogle lidt ældre, nogen, som måske så lidt anderledes på det, på det tidspunkt, men der er forskellige måder at sætte sig op på. Jeg vil sige, Bavs måde i forhold til Ricardos måde, så vil jeg foretrække Bav alle dage. Ja. Og jeg vil sige, Bav og Bertel, det er jo som pot og pande, altså med hensyn til pep talk i hvert fald. Ja. Så det er også bare, det er også det, der gør det lidt lettere på træningsbanen. Men nu har I faktisk selv sagt lidt det der, hvorfor Randers FC og Thomas Berg, de er så godt et match. Men jeg ved også, som Per han snakker meget om, da han kom ind i klubben igen, at omklædningsrummet, som han havde været en del af i gamle dage, som anfører sådan nogle ting, det stak jo helt af med den gamle garde osv. Men de hyggede sig, og de var en forsamling alle sammen, der bakkede hinanden op. Kan I mærke, at der er sket noget i det omklædningsrum? Fordi man kan mærke på jer, I vil jo hinanden alle sammen. Jeg vil sige... Da vi blev rykket op, eller da du gjorde, og da jeg var også altså der var sådan lidt forskellige klikker, så var svenskerne, så var der, handebordet, og så var der sådan nogle andre, der sad inde i omklædningsrummet. I dag, der synes jeg faktisk, alle snakker med alle, der er ikke sådan, som om, at der er nogle klikker, der, altså alle er bare, der er en, altså det er det bedste omklædningsrum, jeg har været i, 100% det sidste års tid, altså fordi folk snakker med hinanden, folk vil gerne hinanden, ses med hinanden, uden for arbejde. Det er bare en helt anden omklædningsrum at komme ind til i forhold til for 4 år siden eller for 6 år siden. Altså det har givet så meget, at vi har det her gode omklædningsrum. Den her pokalsejr, der kommer i hus, det er jo sådan underligt også som fan. For det første, når vi kommer i slutspillet, jeg ved ikke hvordan I reagerer på det og har det med det. Der er jo sådan ligesom vi safe, vi rykker i hvert fald ikke ud nu, og nu skal vi vinde den pokalfinale. Alt bliver lagt op på den pokalfinale. Hvordan kunne I gå ud og præstere på den måde, som I gør i den kamp, hvor man tænker, det er jo alt på et bræt. Og det er jo virkelig det her med at være klar for start. Det er det. Jeg synes, den sæson har været god til at slå til i de kampe, vi skal. Så havde vi været også FCK i den sidste kamp i Superligaen, hvor den delte sig, hvor vi vandt. Så jeg føler, at
at når det gælder, så er vi der. Og selvfølgelig skal vi også arbejde videre på det, at vi skal gælde. Altså, vi skal være der hver kamp og levere et godt udtryk. Og det synes jeg også, vi har gjort i de fleste kampe, men også rent resultatmæssigt skal vi også have nogle flere point, end det vi har fået i år, synes jeg i hvert fald, at vi har præsteret bedre. Ja. Rent pointmæssigt. Fordi I har jo egentlig bevist, at I kan slå de bedre hold. Nu skal vi ligesom sætte det sammen i en hel turnering, kan man sige, på den måde. Hvordan oplever du den her pokalfinale? Jeg vil sige, da vi var på vej ind på banen der i før kampen gik i gang, hvor vi bare lige var inde og se banen og sådan. Jeg var ved at skide grøn gris, det må jeg være lige sige. Uha, jeg havde det stramt, da jeg gik derind. Men så snart du egentlig kommer lidt i gang og kommer ind i omklædningsrummet, og vi begynder at klæde om, og musikken spiller, og folk snakker med hinanden, Så tager det lidt af nervositeten fra. Mm. Man tænker egentlig bare, okay, det er en normal kamp, jeg skal ind og spille, og det er egentlig bare en kamp, vi skal vinde. Ja. Altså, når du så vælger så at gå ud til opvarmning, og så bagefter går ud sammen med hele holdet ud på banen, og sammen med Sønderjyske på det tidspunkt. Jeg vil sige, der var jeg møgnervøs. Og så scorede vi to mål inden for 7 minutter, så var det sådan lidt... Okay. Hvordan klarer man det derfra? Altså, fordi man kan sige... Hassan, han ryger igennem, hvor Karlgren, ja. han tager den fint. Altså, havde de gået til pause 2-1, så var det jo blevet en helt anden kamp, ikke? Ja, jo, 100%. Følg lige jer selv. 2-0, den er lukket, den her. Det er slut. Nej, som jeg tror også, altså, som både Kalle og jeg, vi har blevet opdraget med, 2-0, det er en farligste føring. Ja. Fordi der kan ske så meget undervejs. Så vi stod også inde i halvlejen og sagde, at der stod 0-0. Altså, vi skulle ud i anden halvlej. Vi skal ud og vinde den, der står stadig 0-0. Så det altså... Og det var mega tryg på det der med, at nu skal vi huske, den er ikke vundet endnu. Og det har vi gjort så mange gange før, hvor vi har så kokset lidt i det. Mm. Ja. Men den her gang, der vil jeg så sige, der gik vi ud og leverede hele kampen igennem. Det er også det, der var så imponerende, at man kan sige, at en anden halvleg, der går man ud med lidt mere fokus på det defensive, fordi det trods alt er dem, der skal frem, så man kan Præcis. Slå kniven i dem. Og da den så bliver hættet ind til 3-0, ja. Der det hele vælter. Man sidder jo med... Alle folk fra Randers, de vil jo bare det her. Det er også det. Mm. Men det er også bare, da vi scorer til 3-0, jeg er stadig nervøs. Jeg er mega bange for, okay, hvis vi scorer til 3-1, så kommer 3-2, og så kommer 3-3 sikkert. Og hvad sker der så? Så da vi scorer til 4-0, der vælger jeg faktisk, og jeg ved ikke hvorfor, men al den frustration og al den nervøsitet, altså det var bare som om, at det bare røg ud. Ja. Og så kunne man bare nyde de sidste 10 minutter, hvor man bare løbet altså grinede og smilede, og man vidste jo godt, man kunne kigge ud på bænken, og folk de stod og hoppede nærmest. Altså det var... Og så har det, oplevelsen har jo været, vi ville selvfølgelig gerne have haft det fuldt stadion, på grund af pandemien kunne det ikke lade sig gøre osv. Men det var en af de første kampe, hvor vi også for alvor oplever vores eget hjemmepublikum. Jeg havde den fornøjelse at få lov at have startopstillingen inden kampen. Jamen det var vanvittigt at høre folk fra Randers, hvordan de bare gik amok. Det her, det er vi bare. Mm. Og det er sådan lidt ligesom om, det er også noget, der kan hjælpe os nu, ikke? Fordi folk er jo stolte af Randers FC, det kan I jo mærke, ikke? Jo, det kan vi 100%. Som også du siger, at da du råbte holdopstillingen op, at man kunne mærke, at der var lidt bedre lyd fra Randers fans, end der var fra Sønderjysk fans. Ja. Det kunne jeg i hvert fald, det lagde jeg i hvert fald mærke til inde på banen. Så det, ja, der er man tydeligt mærke, at det betyder virkelig noget for byen. Så det var fantastisk. Man lavede ikke rigtig mærke til, altså det synes jeg ikke. Jeg synes ikke rigtig efter da vi gik ind til opvarmning, vores fans smadrede Sønderjyskes fans i hvert fald. Fuldstændig, ja. Og det var jo bare, der får man også bare lidt ekstra tro på det. Mm. Og så scorer vi til 1-0, så stikker det hele af. 2-0, så stikker det hele af. Altså nu er det jo... Nu har Randers FC, der har været snakket meget om økonomi og så videre. Der har været nogle mennesker igennem, der er væk igen og så videre. Man kan sige, at man skal få lukket det hul nu og kan begynde at spekulere på lidt andet. Da I spiller sådan en finale, I får jo også en bonus for sådan noget. Og vi behøver ikke sidde og snakke om, hvad det er, og det er også fuldstændig irrelevant. Tænker man egentlig på det? Er det med til at sætte en ekstra op? I må jo godt være ærlige. Jeg vil sige, at vinde den pokal, der, bare titlen, det burde være nok i sig selv. Mm. Men at der så er nogle frynsegoder ved siden af, det giver jo lige det ekstra. Altså, og det, sådan er det, men det er også det, man skal passe på, at det ikke hele går op i penge og alt sådan noget. Det også det der, dengang hvor vi overlevede altså Superligaen, altså hvor vi var på vej til nedrykning i en af de kampe, eller det sådan halv gennembrud for mig specielt, det var jo, hvor Bertel var der. Det var jo, altså... Jeg vil sige, om jeg så havde fået, hvis jeg skulle af med et vis antal beløb for at overleve, så havde jeg gjort det. Altså, så længe vi bare overlever, så den der bonus kunne de beholde, hvis det var. Altså, jeg ville bare gerne overleve, så vi var i Superligaen, og det var jo, så det, altså, jeg vil sige, titel og placering og sådan noget.
det betyder lidt mere for os, end, ja, end bonusen egentlig gør. Tænker man også lidt længere, altså med det her med, så er det altså også i Europa, man skal ud og spille i nu? Ja, det gør man 100%. Det er ikke, selvfølgelig er der mange gode hovedspillere i Danmark, men der er ikke alle, der får lov til at opleve et gruppespil. Det er jo nærmest kun, ja, FC Midtjylland og FC København og så måske Brøndby, der får lov til at opleve det. Så det er selvfølgelig utrolig stort, at som en klub som Randers kan få lov til at opleve det. Altså nu, hvad har du af drømme af klubber, du skal møde? Man kan sige, i gamle dage, der kom man ind i det her knockout-system, det var to kampe ud hjemme, så var det måske slut, eller man gik videre. Her der er I jo sikkert i hvert fald to af de her kvalifikationskampe til Europa League, og hvis man taber over de to kampe, så er man sikret de her kampe i Conference League, seks kampe, ikke? Præcis. Jamen altså, selvfølgelig vil man gerne lige have ikke en så svær modstander til det her Europa League kvalifikation. Det var virkelig sjovt at komme i Europa League og møde nogle store hold. Men også i den anden liga, der så jeg, at var det Tottenham, der var med. Og jeg ved ikke, om Marseille også røg med der, ja, og Berlin, så det er selvfølgelig også nogle store hold, der med der. Så, men jeg tror bare generelt, det bliver en fed oplevelse. Altså, hvis det bliver et stort hold, så skal det jo være, skal man slås ud af et stort hold, så skal det være et, der smager af noget, ikke? Ja, jo, præcis. Ja. Altså, så skal det være sådan noget. Hotspurs her, det er ja, præcis. Altså, det stryger over at få tab 1-0 eller et eller andet. Det vil jo være modbydeligt, men altså, at spille på de stadion, som der er rundt omkring i verden. Også bare turen, oplevelsen og det hele. Jeg vil da klart hellere vinde, det indrømmer jeg da. Men ja, altså, hvis det er, så er det også en oplevelse værd, at man kan skrive på bogen. Men det er også det her, når man tænker lidt om, hvis man møder nogle bedre fodboldspillere. Hvor er det, I oplever på banen, de er bedre end jer? Vi har to ben alle sammen, og hoved og arme og det ene og det andet. Hvor er det på banen, de bare er bedre fodboldspillere? Hvis man kigger for eksempel på Premier League, og så man kigger på Superligaen, så kan man tydeligt se, at det går markant hurtigere, ja, derover. Det er ikke, selvfølgelig er der også nogle færdigheder og noget teknik og alt sådan noget, som spiller ind. Men altså, jeg vil sige, hvis vi spiller på vores højeste, så kan vi spille nogenlunde op til de fleste hold. Ja. På en ordentlig måde. Vi snakker ikke bare sådan nogen, der rent med døde alle. Nej. Men altså, Conference League og kval, der kan vi godt tænke af. Altså, det er, synes jeg bare, europæisk, det er bare fedt. Ja, ja. Og det er dejligt, at jeg kan skrive på CV. Det er også det. Hvis vi kigger på den næste sæson, jeg snakker faktisk med Søren P. om det på et tidspunkt, og siger, sådan den her sæson, den bliver svær ligesom at toppe. Hvad kan vi have forventninger? Altså, I har vundet pokalen, I er kommet i slutspil. Skal vi som minimum bare regne med slutspil næste år? Fordi vi har stadigvæk, hvis vi kigger økonomisk på det, et Randers FC, så ligger i bunden lønmæssigt. Jamen, for at være helt ærlig, jeg er lidt i feriemode stadig, så jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg kan forvente til næste sæson. Du skal ikke forvente noget som helst. Nej, det er også det. Jeg er stadig lidt på ferie, men altså, top 6 er det helt klart et mål, 100%. Ja. Og det er det der, og så at vi også, at vores Europa-tur, den kommer også til at gå lidt bedre, end hvad nogen tror. Ja. Hvem tror ikke, den kommer til at gå godt? Hvem ikke tror det? Ja, er der nogen, der ikke tror det? Det er sgu faktisk et godt spørgsmål. Men ja, vi skal nok gøre vores til det bliver en god sæson. Men du var alligevel bedre end Lavnborg til golffinale, synes jeg. Mm. Det kørte faktisk fornuftigt for mig. Ja, Mr. Pot. Fornuftigt. jeg spillede lidt safe. Så altså, når vi kommer ud på lidt længere baner, så får jeg så også røg fuld af Lavnborg. Men, men det gik ganske udmærket i dag. Altså, nu skal vi bare lige blive enige om, vi brugte lige mange slag. Ja. Hey, der er ikke noget der. Nej, men du har lidt mere erfaring end mig. Ja, så har han jo nogle udfald. Altså, hvor man kan sige, at en spiller på dit niveau burde jo ikke falde ud. Nej, men det er rigtigt nok. Det er jeg da helt enig. Altså, det hedder PGA om et par år, men altså, det tager vi med. Men prøv at høre, det hedder i hvert fald europæisk fodbold, og så forhåbentlig mesterskabsspil næste år, så vil jeg sige tak for det. Selvfølgelig. Tak fordi du måtte.